Der var engang 5 unge studerende. Ellen, Kasper 2, Kasper 1, Charlotte og Alice. Disse 5 studerende var udvalgt til at støtte et helt specielt projekt. De ville lave et event, som kunne skabe opmærksomhed og samle penge ind til en organisation. For at finde den helt rigtige organisation, lavede de 5 udvalgte en brainstorm. En brainstorm går ud på at skrive alle ens idéer ned. Efter at de 5 udvalgte havde lavet brainstormen, kom de frem til, at de ville hjælpe organisationen Mødrehjælpen. Denne organisation er til for at hjælpe mødre, sådan så at børnene kan få den helt perfekte barndom. Da de skulle finde et sted at holde eventen, ringede de til V58 og fik lov at låne deres café, så at de på denne måde kunne skabe caféhygge for børn med deres forældre. Til eventen skulle der også være en masse gaver, så de unge kontaktede en masse store virksomheder og gik Aarhus rundt for at finde en masse sponsorgaver. Til eventen ville de 5 udvalgte også have en børnebogsforfatter til at komme. De ringede til Bodil Nygaard, så hun kunne komme og tegne og fortælle om en masse af hendes historier, så børnene kunne få en masse underholdning. De 5 udvalgte arbejdede nat og dag for at få eventen så god som overhovedet muligt. Men de kunne ikke sove trygt før den 21. september, hvor eventen var blevet afholdt. Trods en masse slid og slæb, havde de 5 nye fået et helt nyt specielt venskab. Og dette er historien på en lykkelig fortælling. Slut, prut, finale.